Jeg skal sidde i Europa Lounge. Jeg ønsker mig, at du stod derovre. Så blev jeg ligesom færdig med mit makeup. Håret gør jeg ikke noget ved, for jeg ved ikke, om det kommer til at regne, eller om solen kommer til at skinne i dag. Så det er sådan lidt krøller eller ej. Lidt krøller eller ej. Lidt krøller eller ej. For jeg får krøller lige meget ved. Men i dag, der skal jeg til Brøndby igen. Og vi stemte der stadig medtaget, fordi vi var til Europa-kvalifikation i torsdags. Og jeg står altid på sydsiden og råber og skriger. Men i dag skal jeg fandme ikke på sydsiden. Jeg skal sidde i Europa-loungen. Og det er fordi, vi blev inviteret af Brøndbys børnemaskot til at komme hen og sidde der. Han synes, min fætter og kusine er søde, og de er jo børn, så... Derfor så skal jeg derhen med min moster. Ja, hele min familie. Det kommer I til at se. Det skal lige siges, at... At grunden til, at jeg ikke har lavet så mange videoer, og slet ikke Brøndby-videoer, det er fordi, jeg faktisk er gået ind og blevet så meget fan, at jeg synes ikke, at det er i orden, at man står med en telefon fremme eller et kamera fremme på sydsiden eller stadion. Så synes jeg heller lige så godt, at man kunne se det igennem i TV'et. I TV'et. Man får ikke en skid med, når man står bare og kigger på den her lille lorte skærm, ikke? Min kusine, hun sagde, hun ville filme, så jeg sagde til hende, okay, det gør du bare. Jeg valgte at tage den nye på i stedet. Det her, det er deres nye spilletrøje, og jeg skal faktisk hen og have den nye lanceret udbanetrøje, fordi hold nu op, hvor er den fed. Så er min familie kommet med. Der er min moster, min fætter Louis og min kusine Malika. Lige nu ser Maria, kan lige for dig, der sidder og pisser. Min læbestift, du skulle da røgne af. Nej, måske ikke. Så giver vi aldrig op i vores mentalitet. Alle, alle. Hvem er du, Lasse? Jeg er Lasse Lagoni. Og hvad gør du her i Brøndby? Jeg tager billeder. Det er Brøndby-manden. Hvor mange endnu? Hvad har du? Hej, vloggen! Hej! Oh my gosh, vi har VIP. Wow. Welcome back. Thank you very much. Europa Lounge. Vi har lige puttet alle spillerne velkommen, og nu skal vi op og finde vores pladser. Ej, det er højt op. Ej, jeg savner sydsiden. Ej. Prøv lige at se nogle syge pladser, vi har fået. Vi sidder sådan... Helt herop og har udsigt til både når FC Midtjyllands udbaneafsnit kommer der og sydsiden. Jeg vil helst have stået derovre. Vi plejer til at stå der, zone 28 og så lige lidt til venstre, højre, der.
Okay, så vi har fået lov til at komme op og se. Hvad hedder det? Speakerbox? Hvor er det speaker? Til kampen. Mega nøjen. Hej. Værsgo. Hej, tak. Hej. Hej, det er fedt herinde. Undskyld. Hej. Det her er alt foregår. Ej, hvor nej. Så kan I se, når vi står og hopper derovre. Ja. Okay, så vi var lige inde og se hurtigt, der var de her speakerboxen derinde. Det var mega fedt. Nu begynder der at komme folk hen på sydsiden. Ja. Det var ønsket af mig, der stod derovre. Nej, stop. Du kan bare kigge med din familie. FCM-fans der. 24 billetter solgt versus... Wow. Set, at i dag, mens jeg sidder og redigerer den her video, så har jeg ikke lavet nogen afslutning på videoen. Stillingen er 2-2, og vi tog skuffet hjem. Vi spillede klart bedst. Så, ja. Ja. Og det skal ikke forstås på den måde, at jeg ikke kunne lide at være på Europa Loungen, fordi jeg var mega taknemmelig for, at vi havde fået de her billetter. Men det er bare sådan, stemningen var over på sydsiden, og det kunne jeg helt klart godt mærke, fordi jeg var den eneste, der ligesom hoppede og dansede og sang sådan. Men ellers så synes jeg, det var mega, mega fedt. Altså, det synes jeg virkelig. Det var også rart lige Sigurd. Og hvis det larmer, så er det Sigurd. Men det var faktisk rart for en gang skyld lige at opleve, hvordan sydsiden egentlig er fra andres perspektiver. Men tak fordi I så med, og jeg kommer i gang med YouTube igen hurtigst muligt. Og husk at like og subscribe, og husk at follow mig på Instagram. Ses, nu vil jeg sove, klokken den er 1 om natten. Jeg skal i skole i morgen. Hej hej!